Det er nok en af de bedste beslutninger, jeg har taget, tror jeg. Hvor jeg bare tænkte, hvorfor fanden har jeg ikke gjort det her før? Her i går, da jeg sad med mine egne tanker, der sad jeg jo egentlig og tænkte lidt med hensyn til de bekymringer, jeg har haft de sidste 4-5 år, før jeg egentlig startede på bygningsingeniøruddannelsen. Og det har egentlig været noget med, både med hensyn til økonomien, og om jeg egentlig var klog nok til at starte ved selve uddannelsen. Generelt så er jeg pisseglad for at være håndværker. Altså, det er altid noget, jeg vil være mega stolt over. Men altså, var man klog nok til at lave matematik, komme ind i det, forstå dybden med det. Og det samme med fysik. Igen, jeg har heller gået i skole siden jeg var 10. klasse. Og det er jo snart 12 år siden. Altså for mig, der tænkte jeg mest over det der med, om man kunne, indordne sig omkring det der med, at skulle sidde ned og læse og lave sin lektie. Og jeg valgte at læse til stærkstrømsingeniør, fordi jeg var udlært elektriker, og har egentlig altid syntes, at det var spændende, det vi gik og lavede. Men jeg var også interesseret i, hvad der lå bag ved de ting, vi lavede. Så jeg tænkte, at når jeg var glad for teorien, så var det nok ikke en helt dum vej at gå. Altså, jeg frygtede der med min faglighed til at starte med, men jeg bare har fundet ud af, at det måske ikke er tilfældet. Ja, det vil altid være en del af en, nemlig. Ja. Jeg vil sige, 50% af det, vi laver, det har direkte anvendelse i virkeligheden. Og den anden 50%, det er nok meget teoretisk, men stadigvæk noget, man kan se, hvorfor det er relevant. Altså, jeg valgte at læse til maskiningeniør, fordi at jeg altid har været interesseret i tekniske ting. Jeg synes, det er sjovt at samle ting og se, hvordan ting er lavet. Så tror jeg, at det var sjovt at udfordre mig med noget, jeg vidste, der var svært. Det er ikke nogen fag, hvor jeg tænker, det er irrelevant i forhold til, hvad jeg har brug for. Ja, det er nok det, der er fedt egentlig, at man laver noget, der er faktisk relevant for det, man egentlig brænder for. Man kan lige så godt prøve det, fordi man taber ikke noget ved det. Hvad så, hvis det ikke lykkes på adgangskursus eller på ingeniøren? Jamen så kunne jeg gå tilbage til at være elektriker. Og der var jeg jo i forvejen glad for at være,